sammen, eller hej alle sammen, som Christian jo siger det så tit. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Så Christian, du skal til at vågne lidt op. Hvad er det problem? Alle er ankommet for at se din video. Og optaget, nej. Hej alle sammen. Christian, hvor er du nu? Hej alle sammen. Som I kan se, så er jeg taget sol. Christian, hallo, jeg er ved at filme. Er du seriøst ude på toilettet? Jeg står lige på toilettet. Ja, det er super fedt. Der okay, hvis I ikke allerede følger Christian Jensen, så vil jeg stærkt anbefale, at I gør det. Specielt til jer underlige folk derude. Fordi det er nemlig det, hans målgruppe er. Inden jeg forvirrer jeres små hoveder med, hvem Christian Jensen nu egentlig er, så må jeg hellere hurtigt tilføje, at han er kendt for at være en musiker. No shit, Sherlock. Er det derfor, din serie hedder kendte musikere i Danmark? Ja, altså, jeg vil bare sikre mig, at folk vidste, hvad jeg mener. Shut up, my mom loves me. Men Christian har lavet masser af singler, såsom... Studerer man nu Christian nøjere efter? Ej, står du nu og studerer hans krop også? Nej, for pokker, det er en talemåde for helvede. Hvad fanden ved du mig? Ja, man kan, eller jeg kan i hvert fald ikke lade være med at tænke på, hvor meget han ligner Rick Astley. Eller Tintin for den sags skyld. Men det er ikke det sjoveste. Nej, nej. Han er også kæmpe fan af Justin Bieber. Fuck er det der? Starter. Til alle jer beliebers derude, der rager over mit desk, det er gas, I kan tage det. Men er man ikke lidt bøsse, hvis man er dreng og kan lide Justin Bieber? Man er ikke bøsse, hvis man kan lide Justin Biebers musik. Er du sikker? Prøv lige at fatte det. Okay, okay, Christian, laver bare sjov. Take it easy, take it easy. I sit privatliv har han også gode venner som Carol. Ja, du har så flot hjemme. Hvorfor glæder du mig? Se, se, jeg tænkte, han ville tage en fuldstændig af, men lyttede til mig? Nej, nej, ingen lytter til mig. Nogensinde. Men det var egentlig alt, jeg havde for denne gang. Kan I nu have en fortsat god dag, som Christian jo siger det så tit. Hey, god dag.